56 kurdiske borgmestre anklaget med op til 15 års fængsel, fordi de havde skrevet et brev til Anders Fogh, den danske statsminister, hvor de i demokratiets og ytringsfrihedens navn opfordrer ham til ikke at ændre sendetilladelsen og opfordrer ham til at holde stand for det tyrkiske pres. Sidste års Newroz-festligheder, hvor millioner af kurder verden over fejrer dagen med musik og fest, blev mødt med brutal og barbarisk politivold. Både i Syrien, Iran og Tyrkiet blev flere personer ofre for politiskud. I forrige måned blev den kurdiske Nobelpris-nominerede menneskerettighedsaktivist og modtager af Sakharov-prisen i 1995, Leyla Zana, idømt 10 års fængsel for at tale for en fredelig og demokratisk løsning for den kurdiske konflikt. Og for nylig udkom der 2 rapporter fra henholdsvis Amnesty International og Human Rights Watch, som klart dokumenterer, at torturen i Tyrkiet er stigende både på landets politistationer og i fængslerne. Værst ser det ud i de kurdiske områder. Og jeg kan blive ved, og jeg kan blive ved, og jeg kan blive ved. Men på trods af alt dette ubesvær, har kurderne formået at bevare håbet. De fortsatte deres politiske kamp og bestræbte sig for frihed og demokrati alle vegne. I denne tid, hvor Mellemøsten er hærget af kaos, ødelæggelse og krig, bør den kurdiske appel om fred og forsoning høres også herhjemme. Derfor påhviler os alle et stort ansvar for at udbrede denne appel. En digter sagde engang, den som ikke vælger af hvilken vej han skal gå, ender som sten i den trappe, de store vil træde på. Eftertiden skal det ikke huske os som sten i en trappe, men som dem, der havde mod og tog stilling og fastholdte håbet om et folks frihed og en verden uden fascisme og racisme. Kampen mod retfærdighed er en kamp, vi aldrig må opgive, for så vil vi jo opgive os selv. Det er derfor, at vi er samlet her i dag for at markere dette. For som Obama formulerede det for nyligt, vi er kommet langt, vi har set meget, men der er så meget at udrette, så lad os her i dag fortsat bevare optimismen og håbet. I håbet om, at Newroz-ilden, der tændes i år, vil bringe bud om en afslutning på vores lange, mørke vinternat, fyldt med forfølgelse, lidelse og som en begyndelse på et forår af fred blomstrende i frihedssolen til det kurdiske folk som helhed og til alle folkeslag i Mellemøsten. Newroz Pirozba, Herbici Azadi ve Aşkı, Zorspas. Elleri kan, elleri büker,
Som national hemmelighed, og alt